Okay, nu skal den rundt. Kom så. Get it. Yes! Oh! Fuck! Ja, okay. Men fuck, det var vanvittigt. Åh, shit. Se, det er det, der jeg er bange for. I bargainer. Er du okay? Ja, men fuck, det var vanvittigt. Jeg kunne have været fuldstændig bollet der. Det stiller der på fliser, ikke op, Jakob? Eller den der trækant, ramte du den? Ah. Ja, jeg ramte trækanten. Og det her, det er hævet på en anden måde. Åh, oh, shit. Det ser ikke særlig godt ud. Ja, det gør ikke ondt. Åh! Oh! Det er det sidste ben i fucking lang tid. Hvad fanden? Der var jeg heldig for en gangs skyld. Ja. Yeah.